Hej, Stenbuk. Så blev det december måned og rigtig glædelig jul. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, vil det kræve en privat læsning. Så skal du lige klikke i hjørnet, og så sende mig en besked, så finder vi ud af det. Den her læsning, det er til Stenbuk, Sol, Måne og Ascendant. Jeg vil altid anbefale dig at se din måne og ascendanttegn, for nogle måneder, der vil de resonere bedre, end dit soltegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, vi skal komme i gang, fordi det er en spændende måned for Stenbukken. Det første kort, du har fået, det er, hvad hedder det, det her kort, og der ser vi altså en kvinde ude i skoven. som er i fokus af hjertet. Du kan næsten fornemme, at hjertet bliver dannet af de her træer. Så der er altså i den grad fokus på kærligheden her i december måned. Du føler dig jagtet, du føler dig lidt, hvad hedder det, ude som et lidt offer. Og det siger jeg på grund af, at vi har ulven her i baggrunden, og det kunne næsten ligne det her kort, rødhætte og ulven. Men heldigvis er rødhætte klogere end ulven, skulle jeg til at sige. Men du er altså lidt reserveret følelsesmæssigt, du passer lidt på dig selv. Og du prøver ligesom at finde din balance, dit ståsted rent følelsesmæssigt i dit parforhold, hvis du er i parforhold. Og ellers så handler det altså om at finde en balance i forhold til livet og finde forhold i forhold til dig. Hvordan skal du justere din energi, og hvor skal du lægge din kærlighed hen? Det næste kort, du har fået, det er 10 svær. Og 10 svær, det, du kan næsten se det. Vi har en cirkel heroppe, og en cirkel er en symbol på afslutning af cykluser. Så du står altså mod en afslutning her i starten af december måned. Vi har de to mennesker her, som kaster lidt med svær, og så tingene er lidt svært for dig, det er lidt svært at kommunikere. Vi har ansigtet her i baggrunden, og hun, man kan næsten se, hvordan hun støder manden, der er herovre. Så der er altså virkelig elektricitet i luften her i december måned. Det er ligesom om, at du er ekstra sårbar, og det er lidt svært for dig at komme ud af den her tilstand, fordi du hele tiden skal forsvare dig selv. Og den her måde, du forsvarer dig på, det kan altså godt være illeset, og derfor bliver der kastet lidt med knive tilbage mod dig. Vær lidt opmærksom på, hvordan du kommunikerer, fordi du har en tendens til at være lidt spydig her i december måned, fordi du føler dig ramt. Du føler dig i den grad ramt. Det er modsat her. Du kan virkelig se, hvor ramt han føler sig herovre. Men vi har altså også træet hernede, hvor firkanten er ovenpå. Når vi ser træet, så er det altså tegn på, at du er altså ved at få viklet nogle komplekse situationer ud, så du kan blive mere grounded, så du kan få ryddet lidt op, så du kan få mere jordforbindelse, så du kan få lidt mere ro inde i dit indre, fordi det her, det er altså noget, der har forstyrret i noget tid. Og kvinden her i baggrunden, hun er lilla, og lilla er symbol på magi, det er symbol på det spirituelle, og ved, at universet altså i den grad hjælper dig i den her lidt svære overgang i december måned. Jeg skal lige se, om der er andre symboler. Der er næsten sådan en kugle i hendes tredje øje, så jeg har altså også lyst til at sige til dig, at som den her konflikt, den automatisk bliver ryddet op i, eller bliver æbber ud, så bliver du altså mere og mere åben spirituelt, og du bliver mere og mere, du får større indsigt i dig selv og dine egne følelsesmæssige ubalancer, og det hjælper dig i den grad til at styrke dig fremadrettet. Så videre, selvom det starter lidt svært, så er det altså en enorm positiv periode for dig, fordi
fordi du får så meget selvindsigt her i november måned. Det næste kort, du har fået, det er The Empire. Og The Emperor, han har en kugle lige omkring hans skridt. Så jeg har altså virkelig lyst til at sige, at det er virkelig seksuel lysten, der driver dig her i december måned. Du finder vilddyret frem. Og er du single, så har du den grad øje på at finde din mage. Og har du er du et fastsat forhold, så bliver der virkelig varmet op på lanet, fordi lysterne stiger altså i den grad for dit vedkommende her i december måned. Du føler dig selvsikker, så når man kan sige. Når du går fra den her periode, så går du direkte herover, og så langsomt ebber den her usikkerhed ud, og du bliver mere og mere selvsikker. Og den her selvsikkerhed, den gør altså virkelig, at du mærker den her lyst på livet, lyst til at genfinde den her seksualitet. Og vi har... Vi har vandet hernede. Og der er en fisk i vandet, og fisk for mig symboliserer det her med at være og lege og have det sjovt og grine og fnise, og så du skal virkelig bare ud og og baske med vingerne og vise verden hvor fantastisk du er. Og der kommer altså mere og mere balance i dit følelsesmæssige liv, og vi har altså den her det her rør, som er på vej ind til noget nyt, det, den her nye begyndelse. Og når jeg ser cirkler, så er det jo afslutning af cykluser. Selvom du er i din gode periode her i midten af december måned, så er der altså stadigvæk, der er stadigvæk ved at ske en afslutning, så du kan starte et nyt eventyr her i det bliver så i januar måned. Og lad os lige se her en gang. Prøv lige, det har jeg slet ikke lagt mærke til. Prøv lige at se. Der er et menneske her. Der er en engel, et lysglimt, en person, der står og venter der. Så lur mig, om du ikke kommer til at finde din mage, om du kommer til at finde en partner her i december måned, hvis det er sådan, at du er single. Også selvom du slet ikke har øje for det, fordi ham her, han står totalt selvsikker og selvfed, og har rigeligt af at stå og shine i sit eget lys. Men den her skikkelse kommer altså bagfra, så det er altså noget, der kommer uventet. Det er noget, du ikke havde set komme, men det kommer altså helt automatisk til dig. Og så kan jeg altså heller ikke lade være med at lægge mærke til det her lyshav, der er her for oven, så du kommer altså virkelig til at finde gnisten inde i dig selv, uanset om det handler om et parforhold, eller om det er en ny begyndelse i form af et nyt venskab, af et nyt arbejdsprojekt, af et nyt opstartet virksomhed, hvor tingene virkelig kommer til at køre på glat is. Hvad hedder det? Vi har de blå farver her, og blå er symbol på, tillid. Og i øvrigt er det også sådan, at når vi har de blå farver, det er som oftest de farver, der bliver brugt til hospitaler. Fordi blå er en rolig farve, og den skaber altså tillid. Så du er enormt tillidsfuld her i december måned. Og når du ligesom først får smidt de her konflikter og genvinder kontakten til dit indre, så er der altså nærmest ikke noget, der kan slå dig omkuld. Og apropos den person, som står her og venter på dig, så har vi altså The Lovers. Og The Lovers er, altså, der er virkelig sex på timebrættet. Der er nye begyndelser. Det er det her kort, vi kalder soulmate-kortet. Så uanset om der er tale om en sjæleven på et kærlighedsmæssigt plan, eller om det er et venskabeligt plan, så er det altså virkelig en spirende energi. Der er virkelig forbindelse imellem dig og det her nye menneske. Vi har
Vi har altså alle de... der er så mange symboler på det her kort. Jeg ved næsten ikke, hvor jeg skal starte henne. Men vi har et øje heroppe, som symboliserer det tredje øje. Så apropos det her med, at du i den grad bliver connected til dine spirituelle sider her i december måned. Vi har vandet forneden, og vandet er grønt, så du begynder altså at se mulighederne for kærlighedspartner, for sjælepartner. Du begynder at åbne dit hjerte, du begynder at blive nemmere at komme til. Du er ikke særlig nem at komme til, når du er i den her lidt offerrolle, den her konfliktzone, men den får du som sagt lagt fra dig, og så begynder du at shine, og når du først begynder at shine, så åbner du altså i den grad op for kærligheden, for nye begyndelser, for nye projekter på arbejdet, for den her den her forbindelse, hvor det bare nærmest slår gnister imellem dig og den her nye begyndelse. Så det, selvom det starter lidt hårdt i starten af december måned, så bliver det en fantastisk måned for dig, kære Stenbuk. Så har jeg trukket en hjælpekort til dig, og det første kort, du har fået, det er på en sjæle. Tænk stort om din fremtid. Så virkelig sæt dig op på den her pedestal og fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, for du er intet mindre end helt igennem fantastisk. Og bask med dine vinger. Vis verden, hvad du er lavet af, fordi du har så meget kontrol, men hvis ikke du tror det herinde og herinde, så er det svært at tro på dig. Så vis verden, hvor fantastisk du er. Nye begyndelser, begynd dit nye liv, så virkelig åbn dit hjerte og luk kærligheden ind, luk glæden ind. Vi har fuglen Fønix, som virkelig i den grad står for nye begyndelser. Legender, lær dem, der inspirerer dig. Så hvis du ikke ved, hvordan du skal komme videre, hvis det er som du sidder fast i det her, i den her lidt depressive tilstand, så kig på nogle mennesker i din omgangskreds, som du ser op til, og eventuelt lær af dem. Og så har du fået guldsmeden. Lev livet fuldt ud, så virkelig spred dine vinger. Kom ud over stepperne og åbn dit hjerte for al den her nye glæde og vitalitet, som der er til dig. Og i øvrigt, så har vi altså alle de her grønne farver, og grøn er symbol på håb. Så hvor du virkelig går fra, at du ikke kan se lyset for enden af tunnelen, det hele det føles træls, det er svært at være dig, det er svært at komme ud over stepperne, så åbner du virkelig himmerige, skulle jeg til at sige, så det bare vælter ned med god energi og god karma over dig og dit liv her i december måned. Det sidste kort, jeg har trukket til dig, det er, hvilken krystal, der kan styrke dig her i december måned, og du har fået en sugilit. Vedkend dig din guddommelige kraft, skift din afhængighed af med at behage andre, ud med selvsikkerhed og styrke. Jamen altså... Og så har vi igen de lilla i farver, og lilla, det handler altså om at være forbundet til sine spirituelle sider. Og det her med, at der er altså bare noget magisk over december måned. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære Stenbuk. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk måned. Ønsker du at få en privat læsning, så smid en besked. Klik på hjørnet hernede, og så finder vi ud af det. Ønsker dig en helt igennem fantastisk jul og godt nytår. Vi ses til januar til en ny læsning. Ha' det godt. Hej.